Kom nu, Peter. Hallo, gutter. Jeg skal altså virkelig meget tisse, og jeg skulle tisse i 5-6 timer, og det startede med matematik. Hold. Så gå ud og tisse. Ja. Jeg skal jo tisse, og jeg er lidt bange, og jeg ved ikke, om jeg skal blive. Jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvad jeg skal gøre. Prøv lige her. Vi bliver nødt til at læse op i rummer, hvis vi skal være færdige i aften. Ja, så jeg går sammen med Gustav. Så er det alene. Ja, vi mødes bare over ved trappen. Jo. Ringe? Ja, det var faktisk, fordi Birgitte, hun viste mig sådan et godt lille trick. Ringe. Og... Nå, okay. Ringe. Det er altså ikke sjovt længere. De der pater. De andre har godt nok snakket om dem. Det er nok noget, jeg ikke har lært endnu. Det kan være, at jeg aldrig finder ud af det. Minus. Hvor bliver du af, Lars? Hallo! Hallo? Hej. Jeg er en lille nisse. Ja, kom nu ud dernede fra, Lars. Jeg hedder ikke Lars. Jeg er en nisse. Peter, det er ikke sjovt. En drillenisse. Kom herned. Nej. Jo. Kom. Nej. Er du bøsse? Ja, er det fordi du... Lars, det er ikke sjovt. Så, Gustav, det var bare for sjovt. Men det er bare fordi min mor også er... Okay, jeg ved godt, du ikke er bøs. Det skal du ikke være ked af. Kom, nu går vi over og mødes med den anden. Okay. Gustav har en, der er bøs. Ja, en bøs. Kom, vi går over til trappen. Jamen, det var meget vigtigt, fordi Birgitte, hun sagde altså i sidste matematikafdeling, at nogle gange så er det vigtigt, at man ikke isolerer. Nogle gange Hold. Jeg ved godt, der ikke er skidt. Ja. Nej. Yes, I do, and I know
you love me too.